Så er det Jonas Sølhøj, som også er en tidligere DTU robotmekaniker. Ja, for 10 år siden. Og de 10 år har du i mellemtiden brugt på at vinde den her konkurrence, hvor mange gange? To gange. To gange har du vundet tidligere. Det her, det er Wild Willy nummer... Ja, det spørger 26 eller sådan noget. Det spørger du om hvert år. Ja, men og det bliver svært at huske det, ikke? Jo, det er 14. gang i år, jeg er med. 14. gang, du er med. Okay. Bliver der bygget om for hvert år, eller hvad? Der er meget få ændringer i år. Den har fået lidt flere sensorer på, men ellers kører den, som den plejer. Hvad har den fået på af ekstra sensorer? Den har jo et kamera foran. Nu har den så også fået et bagpå, som den ikke bruger til noget. Men, det ser smart ud. Ja. Jeg købte en allerede sidste år og fik ikke sat det på. I år har jeg fået sat det på, og så til næste år så får jeg forhåbentlig brugt det til noget. Den slipper af til striberne her, kan vi se. Den skal jo nok op af den skrå sliske her, for at komme op med sin golfbold, som den har fanget. Hvor meget sats er det, hver gang man slipper en stribe? Det er ikke et problem at slippe en stribe. Det er sværere at finde den igen. Ja, hvad er det? Men det er der, man risikerer noget her på sådan en bane her. Det er, når man slipper striberne. Ja, det er det. Der er nogle steder, det er nemmere at finde tilbage end andre. Indtil videre går det planlagt. En golfbold er i bøtten. Undskyld, jeg spørger. Hvorfor skal den så langt ned for at finde ud af, hvor den er? Jamen, den skal lige ned og se den streg, der går til venstre ved vippen. Så ved den, hvor langt der er op til den anden golfbold. Så det er noget med centimeter nu, den tæller. Hvordan tæller den det? Jamen, den måler, hvor langt hjulene har kørt. Så den ved sådan set inden for få millimeter, hvor den er henne. Og det betyder også, at den bold skal ligge det samme sted hver gang, ellers har den ingen chance? Nej, den bruger også kameraet. Man kan også se det over ved hullet, at faktisk regulerer ind mod hullet, hvis den er kommet lidt skævt på. Hvad er det for en kamera? Er det noget, vi andre ville kunne se billederne fra, eller er det sådan noget infrarødt kamera, eller hvad er vi ude i? Det er et ganske almindeligt webkamera, som man kender fra sin computer. Så den kan også skype? Ja. Både spille golf for skype, den er sgu mere moderne, end jeg er. Så går den nedad. Hvad står den på her? Hvad er planen? Jamen, nu skal den over på racerbanen, og... Racerbanen er jo sjov forhindring i år. Nu er der måske lige en skygge for solen. Men der kan være rigtig, rigtig meget sol herovre på racerbanen, som kan gøre det rigtig svært at se noget som helst. Hvorfor er det, hvis der kommer en solstrik ned på gulvet, hvorfor gør det det svært? Det er jo bare mere lys, så kan man vel se bedre. Jamen, du kender det, hvis du kommer ind fra et mørkt rum og går ud i noget lyst. Der går lige et øjeblik, inden øjnene har justeret. Og det er sådan set det samme med kameraet. Der var et point, kan jeg se, på lampen. Så du fik et point på racerbanen? Ja, hvis den kommer i mål nu, så prøver vi alle pointene på racerbanen i næste runde. Så skal den køre stærk næste gang? Ja, jeg undrede mig lidt over, da banen blev offentliggjort, hvorfor der var den her streg herinde for enden af racerbanen der til højre, der går lige ud. Jeg tænkte, der er ikke nogen, der kører ud af den. Men når min robot kører hurtigt, så kører den altså ud af den streg en gang imellem. Ah, så den er sat der for simpelthen at snyde en robot. Så det bliver spændende næste gang, når den skal køre hurtigt, hvis den nu klarer det hele her nu på det her gennemløb. Om den så kører lige ud her og får sig et par fodsåler som souvenir. Ja, nu må vi se. Den var også ud over kanten to gange i fuld fart i går, så det er egentlig utroligt, den overlevede. Wild Willy her er en lav robot, men den har ingen problemer med at komme op på kanten der. Nej, den har et lille ben ned under, som den bruger til lige at løfte sig den sidste centimeter op. Man kan se det her, når den kommer ned fra pladen igen, så vipper den lige benet tilbage, så slår robotten lige en... Nej, en koldbøtte er det vel næppe, men den vipper lige en gang. Keeper med stokken. Yes. Ja, det gør den. Det er sådan en lille... Den fejrer lige, at den klarer det. Ja. Det er en glad robot, kan man sige. Ja. Og en glad robotejer. Det ved jeg ikke. Du vil gerne i virkeligheden lave noget, der var endnu mere avanceret. Ja. Helt sikkert. Er det tiden, det kniver med? Ja, det er det. Dybest set så er robotten her, den ved jo meget. Der er en centimeter herhen, der er en meter herhen. Den burde føle omgivelserne meget mere, sådan at den kunne reagere meget mere intelligent. Hvis den mistede stregen, skulle den selv kunne finde tilbage til der, hvor den kom fra og sådan nogle ting. Med uanet tid og penge, hvad vil man så kunne stille op med her i sådan en konkurrence? Jamen altså, robotten er jo er robotten, men du kunne godt lave noget, der kunne køre banen fejlfrit på måske et minut. Okay, så har man også travlt, vil jeg sige. Ja.
skal den så være større og sådan, kraftigere for at kunne det, eller er det okay med sådan en lille nips ting du har der? Den her er så faktisk så lille, at den ikke kan alle forhindringerne. Den kan ikke skubbe til bøger, for eksempel. Den kan godt vælte dem, men den kan ikke skubbe dem ud over kanten. Og det er det, der skal til for at få point dernede ved de bøger. Man skal skubbe de forkerte bøger ud, ikke? Dem, som ikke handler om automation. Lige nøjagtigt. Ja. Så det skulle have været en lidt tungere robot, hvis den skulle klare det hele. Roskilde-ringen, det er ikke noget for dig? Nej, det er lidt det samme problem. Den står meget dårligt fast, fordi hjulene sidder midt på, så den vipper for lidt. Og så kom bagenden i mål. Tillykke til Jonas. Som fik 18 point og 19 point. Som fik 19 point og har lagt sig suverænt i spidsen af konkurrencen. Kan vi lige give en stor hånd?